Ja, god eftermiddag, aften, eller hvornår du hører det her program. Klokken, den er sådan cirka 7, og jeg er fuldt i gang med Larsens Sports. Til jer, der ikke rigtig ved, hvad det er, ja, så er det noget, jeg tog op for at lave i et radioprogram, hvor det drejer sig om simpelthen er at sende 2 gange om ugen, og så simpelthen følge op på alt, hvad der hedder stillinger og resultater, sådan så folk ligesom kan følge lidt med, hvad der skete i løbet af ugen. Og det blev så en rimelig god succes på radioen, derfor har jeg nu taget det op på YouTube. Mit navn er Thomas Larsen. Velkommen til Larsens Sports. Vi ligger ud i Norge og ser, om der er sket noget her, siden jeg sendte, og det gjorde jeg i mandags eller søndag. Søndag aften lavede jeg programmet, og vi kan se, at i Norge er der spillet følgende kampe, siden jeg sendte. Kristiansund mod Ålesund 1-1, Lillestrøm mod Viking 1-0, Molde mod Tromsø 3-0, Sogndal mod Odd Boldklub 0-0, Sandefjord mod Sarpsborg 1-0, Haugesund mod Rosenborg 1-0, og Volunga mod Strømgodset 1-1, og Brand mod Stabæk 5-0. Og så kan jeg se, at der allerede bliver spillet i weekenden igen, og følgende kampe i den weekend, vi lige kommer op til nu, ja, fra den 24. til den 26. juni, følgende kampe: Volunga mod Lillestrøm, Rosenborg mod Sogndal, Ålesund mod Odd Boldklub, Stabæk mod Kristiansund, Tromsø mod Sandefjord, Sarpsborg mod Brand, Viking mod Haugesund og Strømgodset mod Molde. Og stillingen i den norske elite-serie, som de kalder den, ja, her er der så kommet et tronskifte. Og det er Rosenborg, der har lagt på førstepladsen fra første runde og helt frem til den 12. Men den 13. runde, ja, så er det Brand, der overhaler dem. Men dog skal det siges, at det er kun på målscoren, at Brand fører. Altså Brand på førstepladsen med 25 point, Rosenborg på dårligere målscore også med 25 point, og Sarpsborg på en tredjeplads med 24 point, så allerede nu er der virkelig kamp om, hvem der skal have første, anden og tredjepladsen. Altså pludselig er det Brand, der ligger til Champions League pt. Rosenborg og Sarpsborg skal ud i Europa, hvis det slutter, som det gør nu. Kristiansund ligger på en kvalifikation til nedrykning, hvis det ser ud, som det gør nu. Og så har vi Tromsø og Viking, som ligger til den direkte nedrykning pt. Ja, og som det her program også drejer sig om, nemlig god musik. Her kører vi lige Van Halen med Jump færdig, og så er vi tilbage efter sporten, eller efter den sang med sport, så er vi tilbage til vores liste, og det kommer jeg nærmere ind på efter Van Halen har spillet nummeret færdig med Jump. Værsgo. And I know
tak til Van Halen og Jump. Og faktisk er det også et af de numre, som blev stemt ind på den her liste, jeg lige havde snakket om. På førstepladsen på den liste, ja, det vil jeg ikke fortælle jer lige nu, men vi kan da sige, at andenpladsen var netop Van Halen, som jeg lige har spillet her. Og det er folk, der er gået ind og stemme, og det kan du også. Det kommer vi tilbage til. Nu skal vi videre i sportens verden, og vi kan jo sige, at vi havde jo det her uge 21, som vi fulgte godt med i, fordi Danmark, som sagt, var med. Og det synes jeg lige, vi skal runde lidt nu, for der var allerede spillet 2 kampe i hver pulje, og jeg kan sige, at nogen er sågar i gang i dag med at spille nummer 3 kamp. Siden vi var her, så havde vi hele første runde til jer. Nu skal vi have hele anden runde, hvordan gik det der i U21 for mænd. Og kommer her. Slovakiet mod England 1-2. Polen mod Sverige 2-2. Serbien mod Makedonien 2-2. Portugal mod Spanien 1-3. Tjekkiet mod Italien. Her vandt Tjekkiet overraskende, og det gjorde faktisk, at hvis Danmark i sidste kamp, eller i deres anden kamp mod tyskerne, kunne vinde, ja, så kunne Danmark faktisk nå førstepladsen. Men tyskerne blev for en hård ned for danskerne. Tyskerne vandt med hele 3-0. Så dermed er Danmark desværre ude af EM. Inden vi går op til stillingerne i den her gruppe her, ja, så skal vi da lige have de sidste 3 puljekampe her, som der ser ud lige nu. De bliver spillet i dag, og så bliver de spillet frem til den 24. Det vil altså sige torsdag, fredag og lørdag. Og Danmark skal som sagt stadigvæk spille den her kamp, selvom de er røget ud. Så har de jo stadigvæk Tjekkiet, som overraskende slog Italien, og dermed er det meget spændende faktisk i den pulje, hvor ingenting er afgjort endnu. Det var de her kampe, vi lige skulle have. Det er simpelthen internettet i øjeblikket, som totalt styrer, hvordan det skal køre ind i det her lille studie. Mit eget lille Larsen radiostudie her, hvis man kan sige det sådan. Ja, Slovakiet mod Sverige, de spiller altså her i aften. England mod Polen spiller også i aften. Så har vi fredagskampene Makedonien mod Portugal og Serbien mod Spanien. Italien møder Tyskland, og Danmark møder Tjekkiet. Og den her kamp, som egentlig skulle være kampen om 3. og 4. pladsen, efter seedningen, ja, det blev noget helt andet. Inden vi skal til stillingen, ja, så skal vi til den, der blev nummer 1, den der fik flest stemmer i den her uge. Og det er såmænd Volbeat for evigt. Værsgo.
med dig. Og når i morgen for øjne, og natten hviler sig, skal vi for evigt, måske for evigt, for evigt, måske for evigt, skal vi sammen dig. Og når i morgen for øjne, og natten hviler sig, skal vi for evigt måske sammen dig. Skal vi for evigt måske sammen dig. Skal vi for evigt måske sammen dig. Ja tak til Volbeat og For Evigt. Og altså, det var den sidste uges vinder. Og altså, Van Halen blev altså nummer 2. Og nummer 3, ja, den kommer vi så til lige så snart, at vi har fået nogle sportsnyheder. Og vi var kommet til U21, hvordan stillingen var. Og her kan vi sige, at nu skal vi se. Yes, så vil det være der. At i gruppe A, her var det Slovakiet, Polen, Sverige og England, der lå og kæmpede. Og efter 2 runder, og altså knap før det hele går løs, nemlig hvem går i semifinalen, ja, der er det England, der topper ligaen med 4 point. Så er det Slovakiet med 3 point. Sverige har 2 point. Og sidst Slovakiet eller Polen med 1 point. Men det er så lige i den her pulje, at selv sidstepladsen kan nå førstepladsen. Og det er jo sådan, at det kun er de bedste ettere, der går direkte videre til semifinalen. Og så er det den bedste toer ud af de 3 toere, der er i de 3 grupper, der går videre. Og der er der altså England, der i øjeblikket ligger til at gå til semifinalen, og Slovakiet skal kæmpe mod de andre 3 toer, som der ligger lige nu. Men alt kan ske i den her pulje her, det er helt sikkert. Pulje B, her er det Serbien, Makedonien, Spanien og Portugal, der skulle kæmpe om, hvem der skulle gå videre. Og Spanien er det første hold, som har sikret sig adgang. Og det har de ikke, fordi Portugal ikke kan nå 6 point som Spanien, og Spanien kan tage, men mere fordi at Spanien med 6 point på en anden plads også ville gå videre. Så derfor er Spanien sikker allerede efter kun 2 runder. På førstepladsen er altså Spanien med 6 point, Portugal på andenpladsen med 3 point, og så har vi Serbien og Makedonien begge med 1 point. Så det hele kommer til at spille op med, hvem er Portugal, Serbien og Makedonien, der skal have den her andenplads. Portugal kan sågar få førstepladsen med en sejr. Og så er det sådan, hvis Portugal vinder deres kamp, ja, så kan hverken Serbien eller Makedonien nå det overhovedet. I gruppe C, det var jo den her meget spændende, vigtige pulje for Danmark. Ja, der blev allerede et farvel efter blot 2 kampe. Godt nok kan Danmark nå den her 3. plads ved at slå Tjekkiet, eller 2. plads ved at slå Tjekkiet, men med 3 point er det simpelthen ikke nok til at gå videre. Tyskland topper gruppen med 2 kampe og 6 point. Tjekkiet har 3 point for 2 kampe, og det har Italien også. Det vil sige, at både Tjekkiet og Italien ligger altså på en delt andenplads og kæmper om den her sidste plads for at komme i semifinalen. Danmark er altså helt sidst på en dårlig målscore. Det var U21, men fordi Danmark er røget ud, skal Danmark stadigvæk spille igen, og selvfølgelig følger vi EM-turneringen alligevel. Vi skal til nummer 3 på listen, altså den, der har fået 3 flest stemmer, og det er TV2 med de første kærester på månen. Værsgo til TV2. Before this decade is out, of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
Ja, tak til TV2 og de første kaster på månen. Og så skal vi en tur til sportens verden igen, og vi er nu kommet til Confederation Cup, som der bliver holdt hver eneste år, eller hver anden år, hvor det er optakt til VM, netop som er næste år. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Og her kan vi sige, at i første runde her spillede Rusland mod New Zealand. Det blev en 2-0 sejr til russerne, som faktisk skal være værter til næste år. Portugal mod Mexico, den blev 2-2. Og Rusland spillede så mod Portugal den 21. juni, og her vandt Portugal på et mål af Ronaldo 1-0 over russerne. Og den 21. i går spillede Mexico mod New Zealand. Her vandt Mexico med 2-1. Så er der 2 kampe tilbage i den her gruppe, og de bliver spillet på lørdag. Mexico-Rusland og New Zealand mod Portugal. Stillingen i den her gruppe, ja, det er Chile på førstepladsen, Tyskland på andenpladsen. Begge har kun spillet 1 kamp, så de spiller her i aften. Og Australien og Cameroun ligger med 2 kampe allerede nu, kun med 1 point. Og det er kun de 2 bedste, der går videre. I den... Nu lige se en gang. Undskyld, det var en fejl. Det var fordi, at... undskyld, det var Mexico, der topper ligaen med 4 point. Portugal også med 4. Og Rusland ligger på 3. pladsen med 3 point. Og sidst ligger New Zealand. Undskyld, den her tyskerpulje, det var faktisk den, vi skulle til nu. Og det er gruppe B, hvor vi har Tyskland, Chile, Australien og Cameroun. Og hvis de er forvirret, ja, så forstår jeg det godt. Vi skal lige, inden vi forvirrer jer alt for meget, ja, så skal vi lige have den næste sang, som skal spilles. Og vi er nu kommet til den 4. plads, som altså fik flest 4. Det kører bare det her. Nummer 4 på listen, Faxe Kondi med Klumpen og Raske Penge. Værsgo til det nummer. Sodavand, og du ved, den går langt ud over din forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere. For det er min yndlings sodavand, og du ved, den går langt ud over din forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere og flere og flere. Hey, det er Klumpen her igen, jeg drikker meget Faxe Kondi. Jeg bliver tiltrukket af den olie, som var din lille blond pige. Og det er ikke for sjov, at jeg har brugt ordentlig mange penge på at købe Faxe Kondi, og så drikke dem igen. Den siger, når man åbner den, og den er altid god. Faxe Kondi sodavand, den får min hjerne til at gro. Og min tandlæge, han siger, jeg skal stoppe. Men Klumpen stopper aldrig, Faxe giver mig som krop. Men nu er jeg ligeglad, og jeg gør, som det passer mig. Selvom min tandlæge siger nej, og det stresser mig. For når jeg skal smøre ganen, er der kun en ting, der dur. Faxe virker altid, det er den bedste rygerkur. Dem på netcaféer drikker masser Faxe Kondi. Dem der gemmer sig i hjerten, pakker Faxe Kondi. Ind i toget sidder de og drikker Faxe Kondi. Selv osten ruller rundt med deres Faxe Kondi. Jeg kan godt lide Coquillot, og jeg drikker Jolly Cola. Men der er kun en sodavand, der bestyrer min hverdag. Kald det rygeolie, kald det opium med brus. Kun grønne flasker kan hænge ud op i mit hus. Og det er ikke ølbajer, det er motion med sukker i. Den slags Kondi en tyk stener godt kan lide. Fangerne sender maden hjelm af blødt garn. Op i Anders Sandblad, dengang da jeg var barn. Så det rene på lige siden jeg var knæk. Sprite og 7-Up bukker ned i respekt. Når tørst eller hoste er mit projekt. Vær sikker på, FK kommer korrekt. For det er min yndlings sodavand, og du ved, den går langt ud over din forstand.
Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere. For det er min yndlings sodavand, og du ved, den går langt ud over din forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere og flere og flere. For jeg drikker Faxe Kondi, for jeg vågner til at stå op. Og jeg rører ikke den der topform, for den giver mig dog en krop. Jeg drikker den der Faxe Kondi, det er den, som jeg kan lide. Ikke ned i Netto for at købe en billig kopi. Ham der kunden drikker kun den, der er gul og grøn og sort. Har 1000 kasser gemt i en kølet carport. Og når jeg køber Faxe, køber jeg aldrig en. Jeg køber hele kassen, klumpen kan ikke stå på sin ben. Men jeg er rundt alle vejen, jeg har masser energi. Drikker kun den olie, som alle de kan lide. Og når jeg skal ned og pant, så får jeg ingen penge. Jeg bytter den til fyldte Faxe, så jeg er glad igen. Jo, en gang der var den gylden, men så blev den helt blank. Originale Faxe fandt jeg kvaliteten sank. Men man, de kalder den uden af ikke typen, der klager. Men siger han tog et bundsedler og købte et lager. Af dem med både farvestoffer og druer sukker. Jeg sværger til den smag, til den dag min kiste lukker. For før jeg var myndig, har jeg været Faxe køndig. Hvis du køber Kondi Light til mig, så er du Faxe syndig. For når livet det er hårdt, jeg drukner det i sport. Går ind i Faxe kirken og priser den Faxe Lord. Hvis du har købt den sidst, så bliver jeg mere end trist. Og forbander dig som en Faxe fundamentalist. Hvis du kommer til mit land, ser du sikkert geniær og smag en sodavand. Og når du er der, prøver på deres pind. Og prøv så lige at smage den sodavand igen. Bang ding. Og det er min yndlings sodavand, og du vil den gå langt ud over din forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere. For det er min yndlings sodavand, og du ved, den går langt ud over din forstand. Jeg drikker den hver dag, og jeg vil gerne have mere. Men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere og flere og flere. Ja, tak til Faxe Kondi og Klumpen og Raske Penge. Og for at I ikke skal blive helt forvirret, så tager vi det simpelthen igen. Vi har tid nok. Alt kan jo ske her. Det er som sagt live, jeg sender. Det kan være, at I ikke hører det live, men det er i hvert fald live herinde fra studiet. Og der bliver i hverken klippet eller noget som helst. Så vi tager dem lige en gang til. Og så fuldfører vi simpelthen det, for der er jo også andre ting, vi skal have gang i her. Og vi kan jo lige starte med at sige, at Confederations Cup er med 8 hold. Og der er 2 puljer, en gruppe A og en gruppe B. Vi starter med gruppe A, Rusland, New Zealand 2-0, Portugal, Mexico 2-2, Rusland, Portugal 0-1 og Mexico, New Zealand 2-1. Mexico, Rusland og New Zealand og Portugal spiller senere. Stillingen i den pulje er, at Mexico og Portugal begge har 4 point for 2 kampe, og Rusland ligger lige efter med 3 point, så de kan stadigvæk nå det. Så der er en kamp om, hvem der skal have de 2 pladser. Det er helt sikkert. Kun 1 point skiller første og anden pladsen fra tredje pladsen. Det var gruppe A, og så kommer gruppe B. Her har vi Cameroun, Chile 0-2. Australien, Tyskland 2-3. Cameroun mod Australien 1-1. Og så spiller tyskerne i aften mod Chile. Den 25. juni spiller Tyskland mod Cameroun, og Chile spiller mod Australien. Og her i den her gruppe, ja, der har Chile og Tyskland førstepladsen, til trods for, at de kun har spillet 1 kamp, begge 3 point. Australien og Cameroun har spillet 2 kampe med kun 1 point, så det ser virkelig sort ud for dem. Kommer der en vinder i aftens kamp, ja, så kan Australien og Cameroun stadigvæk nå det. Så kom vi igennem det, der hedder Confederations Cup. Og det følger vi selvfølgelig også til dør, ligesom uge 21. Så kom ikke at sige, at der ikke sker noget her i denne her sommer. Det var lidt om det. Så skal vi til det næste nummer på listen. Og vi er nu kommet til sang nummer 5. Altså den, der fik 5 fleste stemmer. Her er det Chakalavas med Tomgang. Værsgo. Tømmer flasken, for her på pladsen vil jeg falde om. Du sagde, vi
mig selv igen. Alene er jeg ingenting. Gå ikke blidt i døden. Sammen kan vi snyde den. Vi to var som en, du var min. Bedste ven, stærkere end sten. Men ligesom man kan springe et bjerg, kan sne på en vejr i fordærv. Snoren den sprang, og vi var spændt på. Prøvede på at stoppe dig, men du sejlede bort. Du kom på dybt vand, og jeg kom med. Du trak mig ned. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en omgang og tømmer flaske. For her på pladsen vil jeg falde om. Jeg har røg på hjernen, når jeg ser dig ikke.